tilstande, som Mona Sahlin er så bange for? Er det retten til fri politisk debat? Er det ytringsfriheden? Er det pressefriheden? Er det befolkningens ret til at blive hørt, når de er bekymrede over konsekvenserne af masseindvandringen, den voldsomme kriminalitet, den økonomiske trussel mod velfærdssamfundet? At befolkningen føler sig som fremmede i deres eget land og ikke længere kan genkende deres lokalområde? Eller er det snarere frygten for, at det socialdemokratiske magtmonopol, jernnæven i fløjelshandsken, er i fare for at blive brudt? Det magtmonopol, som uanset regeringsfarve har præget Sverige. Jeg tror, at det, som gør så mange svenskere misundelige på indvandrergrupper, det er, at I har en kultur, en identitet, en historie, noget, som binder jer sammen. Og hvad har vi? Vi har midsommeraften og den slags tåbelige ting. Genkender I citatet i denne fordanskede version? Ja, det var igen Mona Sahlin, kvinden, der ønsker at repræsentere det svenske folk som statsminister. Politikeren, som advarer mod danske tilstande. Undskyld, men hvad blev der jo så egentlig af Selma Lagerlöf, August Strindberg, Evert Taube, Ingmar Bergman, Vilhelm Moberg og Astrid Lindgren? Hvor de smukke landskaber, Valborgsaften, de rødmalede træhuse, Hembygdsgårdene, alt det, som også vi danskere elsker ved Sverige. Er det bare tåbelige ting? Hvor kommer dette afgrundsdybe selvhad dog fra? Som om svenskerne havde noget som helst at skamme sig over. Og meget bedre ser det desværre ikke ud på den borgerlige fløj i Sverige. Hvad med statsminister Fredrik Reinfeldt og hans påstand om, at ursvensk er bare barbariet? Var det kærlighed til fædrelandet? Var det en statsminister værdigt? Der findes nogle mennesker, der siger, at folk har de politikere, som de fortjener. At en land har den presse, som det fortjener. Jeg er ikke længere enig. Og det er også en af grundene til, at jeg står her i dag. Der findes masser af gode, fornuftige, rare svenskere. Svenskere, der tager deres land og deres nationalitet alvorligt. Svenskere, som er bekymrede over udviklingen i deres land, og som brændende ønsker et opgør med den kvælende dyne af politisk korrekthed, der dominerer svensk politik og svenske medier. Det ved jeg, fordi jeg dagligt modtager e-mails og breve fra Sverige. I begyndelsen tænkte jeg nok, at Sverige og den svenske befolkning selv må tage ansvaret. Men det etablerede Sveriges massive kampagne mod Sverigedemokraterne er så ondsindet, at jeg er nødt til at udtale mig. Den svenske elite vil så sige, at jeg skal bare blande mig udenom. Den svenske elite vil bede mig om at rejse ud af Sverige og hjem til Danmark, hvor vi så kan avle os tilbage til stenalderen, som en svensk avisleder så elskværdigt skrev forleden. Jeg er ikke velkommen her. Dansk Folkeparti er ikke velkommen her. Det etablerede Sverige ryster i bukserne på grund af os.